Mulden gemmer på en verden af rigdom. De gror fra jorden, gennem hjertet og ind i HTH's nyhed, Nordic Roots. Et køkken skabt med øje for naturens glæder, hvor svanemærket skabe, fronter og bordplade møder nye varme jordfarver i miljøvenligt samspil. Ganske enkelt et grønnere hjem til alle rødderne. Se, det er køkkenkærlighed, der holder.